Hvad så? Okay, Det er gutterne her. Okay, vi har fået et spørgsmål. Vores første spørgsmål. Den er ikke nice. Det er, Nej, det er den der. det er noget fra YouTube. Ja, det er fra YouTube af. Vi fik et spørgsmål Fra en, der hedder hvad? russer Og det var, hvad vil du helst blive bollet af? i røven. I røven, ja. En hest eller en giraf? Okay, og vi har undersøgt det lidt med nogle billeder. Og Ja. altså en girafs penis, den ser sådan her ud. Og en hestes penis ser sådan her ud. Og vi vandt. Hvad valgte du, Markus? Jeg vil nok sige, jeg vil nok helst vælge, en giraf. Jeg vælger også en giraf. Ja. Så husk nu bare at abonnere, subscribe og like og del videoen så meget du kan. Og